Ja, god aften, og velkommen til Videnskabernes Selskabs aftenforedrag, der i dag skal handle om psykologers ondskab. Vi skal beskæftige os med det samarbejde, der i over et halvt århundrede har været imellem agenter fra CIA og psykologer. Og vi skal se på, hvorfor militæret og CIA var så utroligt glade for psykologerne, således at en general faktisk udtalte sig, at psykologi er et vigtigt våbensystem. Og vi ser på nogle af de eksperimenter, som man fik lokket psykologerne til at lave, på dets resultater, og på nogle af de alvorlige konsekvenser, det har haft for tusinder af mennesker. Det hele drejer sig om, er faktisk to ting. Man var interesseret i at finde ud af, er det muligt at lave sindelagskontrol? Og sindelagskontrol er, at man faktisk kan fjerne en persons ideologi, basale værdisystem, tanker, følelser, alt, og erstatte det med et helt nyt system. Og den anden ting var, er det muligt at få psykologerne til at udvikle et system, hvor vi kan forhøre spioner, dobbeltspioner, terrormistænkte, om det de egentlig virkelig ved. Det er i bund og grund det, det hele drejer sig om. Der er dog en ting, inden vi går i gang med de nærmere beskrivelser af det, og det er at godt nævne, at psykologi og militæret har altid haft et godt samarbejde, og stadig har det. Det gælder både i Danmark, og det gælder i mange andre lande. I Danmark har man haft et godt samarbejde få år efter, at psykologi blev startet som et selvstændigt fag. Psykologerne har hjulpet med at lave nogle test, der kunne udvælge unge mænd, der gerne ville være piloter. Sidenhen har man lavet nogle duelighedsprøver, de berømte børoprinprøver, som nogle af jer måske har været igennem. Og sidenhen har man under 2. verdenskrig arbejdet med at udarbejde noget propagandamateriale. Og i dag arbejder man så med, at man hjælper de unge mennesker, der kommer tilbage fra internationale opgaver og har fået PTSD. Og det gode samarbejde, det må man ikke glemme, at det har eksisteret og eksisterer stadigvæk. Men hele det der samarbejde fik et alvorligt knæk, og det skete to gange. Det ene var efter Koreakrigen, som var fra 1950 til 1953. Og den anden gang, det var efter den 11. september 2001. Koreakrigen fik betydning på den måde, at man allerede, mens krigen stadigvæk stod på, fik nogle meddelelser om, at amerikanske soldater, der var kommet i nordkoreansk fangenskab, at de blev mishandlet, at de blev udsat for hypnose, at de blev udsat for nogle mystiske, eksotiske stoffer osv. Bedre blev det ikke, da de her soldater vendte hjem efter 53 og begyndte at fable om, hvor fantastisk det havde været der i Nordkorea, hvilket fantastisk værdisystem de havde, hvor man tog sig af hinanden osv., hvorimod de fortalte om, hvor dårligt det amerikanske system var, der bare udnyttede mennesker. Og de blev ved og blev ved at tale om de her ting. Det var en vagt utrolig stor undren. Men hvad der også var underligt, var, at disse mennesker, de faktisk virkede som en slags zombier. De bare rablede af sig. Og så alligevel var de bange, hvis man nogen kom for tæt på dem. Det var ikke nogen naturlige reaktioner, de havde. Men hvad var der sket? Politikerne var helt oppe i det røde felt. Var det virkelig muligt, at det sovjetiske system havde fundet på nogle metoder, hvorpå man kunne forandre personligheden på en så radikal måde? Og var det sådan, at der måske også var andre end kun soldater, der var blevet omformet på den måde der? Så der kom selvfølgelig også blandt befolkningen meget hurtigt uro. Hvad var der sket? CIA, den der store organisation, var ikke set på det. De udnyttede den angst og den frygt, der var i befolkningen.
Og de fik, som det siden har vist sig, en journalist, der var betalt af dem, til at skrive om, at disse soldater var blevet hjernevasket. Og det var et begreb, som man havde stammet fra det kinesiske begreb, qinao, der betød at rense sindet. Og han skrev flere og flere artikler, hvor han uddybede, hvordan disse mennesker faktisk havde opgivet deres grundlæggende værdier og livsopfattelser. Hele begrebet hjernevask var pludselig på alles læber. Ikke bare i Amerika, Europa, andre steder. Hvad var det for noget mystisk noget? CIA tog ud på psykologkonferencer for at se, om der var noget, de kunne bruge der. Noget, der kunne være klar det her fænomen. De sendte videnskabsfolk rundt omkring i verden for at se, om der fandtes nogle bestemte stoffer, svampe, der kunne forandre personligheden på en så radikal måde. Det blev iværksat utrolig mange aktiviteter. Og meget hurtigt fik CIA så overtalt den amerikanske regering til at ofre komme med en stor pose penge, for nu skulle der virkelig laves forskning, fordi psykologien på det tidspunkt kunne slet ikke bidrage med noget som helst. Det er først meget senere, vi har fundet ud af de processer, der påvirker mennesker. Så selve Alan Dulles, der var leder af CIA dengang, han sagde, at nu skulle man finde ud af, hvordan psyken hurtigt og effektivt kan nedbrydes og genopbygges. Ja, hvordan man kan få total kontrol over menneskers tanker, følelser og handlinger. Kan vi få den første? Og de spørgsmål, som psykologerne så fik, det var, er det muligt at hjernevaske mennesker? Er det muligt at skabe den perfekte dræber? Kandidaten fra Manchuriet. Jeg skal nok komme ind på, hvad det er for noget. Er LSD det længe søgte sandhedsserum? Og er det muligt at udvikle forhørsmetoder, der kan frembringe gyldige oplysninger fra spioner og terrormistænkte? Det var den opgave, psykologerne fik. For at kunne løse de her problemer, iværksatte CIA forskellige programmer. Kan vi få det næste? Og de programmer var så, at man lavede eksperimenter over sensorisk deprivation, det vil sige mangel på simulering af sanserne, eksperimenter med hypnose, med LSD, inden for parapsykologi, og parapsykologi, det betyder bare studier af overnaturlige fænomener. Terminale eksperimenter, og terminale eksperimenter betyder, at man er totalt ligeglad med, hvad der sker med forsøgspersonen. Man skal bare have nogle resultater. Og så Murrays personligt krænkende undersøgelse af underbombemanden. Underbombemanden, det var ham, der sendte store bombepakker til universiteter og luftfartsselskaber. Men han havde deltaget i psykologen Murrays eksperimenter. Og så var det udvikling af skærpede forhørsteknikker. Det var faktisk de forskellige projekter, man satte i gang. Og de blev alle sammen sat i gang fra 1953 og op til 1955. Så der var en hel masse penge, der var på spil der. Hvor kom så de penge fra? Kunne CIA bare skrive, nå her, CIA søger nogle psykologer, der gerne vil arbejde med de her ting? Det går ikke. Så ville præsten med det samme være over dem. Nej, man lavede kamuflerede forskningsfonde. Man lavede kamuflerede forskningsfonde, der for eksempel hed undersøgelse over menneskets miljø, eller kontoret for samfundsvidenskabelig forskning. Alle kunne faktisk søge disse fonde, inklusive psykologer, der intet havde med CIA at gøre. Men det var bare for, at man udadtil ville sikre sig, at der ingen, der fik nogle idéer om, at der faktisk var en hemmelig base til at sende penge til de projekter, CIA selv var interesseret i. Mange af de psykologer, der sidenhen fandt ud af, hvor de havde fået deres forskningspenge fra, og som ikke havde noget med CIA at gøre, de blev rasende, da de fandt ud af, at det var CIA, der havde støttet dem. Så er spørgsmålet, at hvor kommer så egentlig, kan vi få det næste?
Hvor har vi så al den viden fra i dag? Ja, der er blevet udgivet forskellige rapporter. En af de meget vigtige rapporter, det er Senatsrapporten fra 2014. Den er på 6.700 sider, men kun de 499 er blevet offentliggjort, i hvert fald til offentligheden. Og som I kan se, er utrolig mange ting, de er overstreget. Så det har været et stort arbejde at kigge ind under de der overstregninger, fordi det indeholder ofte navne på personer og steder, hvor tingene er foregået henne. Der er også nogle andre rapporter, en af Hoffmann-rapporten, som specielt beskæftiger sig med psykologers arbejde for CIA. Problemet er bare, at vi kan ikke være sikre på, at det hele er blevet offentliggjort. Selvom der er mange grupper, der forsøger og bliver ved med at forsøge at få disse informationer frem. Fordi i 1973, det var der, hvor Watergate-skandalen var på sit højeste, der fik den derværende leder af alle forskningsprojekter, Helms, han fik pludselig kolde fødder. Og han beordrede alle dokumenter om disse hemmelige forsøg destrueret. Og det så ikke lykkedes helt for ham, kan vi se ved nogle af de der rapporter, der er kommet nu. Men utrolig meget materiale er forsvundet, og Helms er desværre aldrig blevet anklaget for at have ødelagt alle disse papirer. Ja. Vi nu starter med det første, nemlig eksperimenter over sansemæssig eller sensorisk deprivation. Det betyder bare, at man forsøger at reducere de sansemæssige påvirkninger så meget som muligt. Det vil sige, at man reducerer synssansen, høresansen, berøringssansen osv. Og 1953 fik Donald O'Hepp, som vi lige har set. Han var professor i psykologi i Canada. Han fik besøg af to fra CIA, to fra britisk efterretningsvæsen og to fra det amerikanske militær. Og de stillede ham spørgsmål, om det var muligt, at man under eksperimenter, hvor man isolerede de der sansemæssige påvirkninger, kunne få folk til at ændre på deres personlighed, og om det var muligt, at man kunne påvirke dem. Når man henvendte sig til Hepp, var det, fordi han på det tidspunkt havde fremsat den der nye opfattelse, at for at børn skal kunne udvikle sig perfekt, eller i hvert fald på en god måde, så kræver de, at de hele tiden bliver stimuleret. Hvis de bare ligesom bliver gemt bort i et eller andet værelse, så sker der ikke noget i deres udvikling. Hepp sagde på det møde, ifølge en rapport, der er fremkommet, at han mente godt, at man kunne, gøre mennesker så følsomme over for nye informationer, at man godt kunne påvirke dem til at indtage nogle holdninger, som de ellers ikke ville give udtryk for. Det han så gjorde, det var, at han lavede et forsøgsrum. Det er nu ikke fra ham, han så det var senere. Men I kan se her, personen ligger i et meget lille rum. Han har noget foran ørerne, hvor der findes en, det man kalder hvid støj, det vil sige sådan en lyd og ikke andet. Han har noget foran øjnene, det er ikke helt mørkt, han kan faktisk se noget godt igennem, men han kan ikke se mønstre. Han har hænderne i nogle shatter her, og i nogle eksperimenter, så har man altså også nogle handsker på. Og så er han faktisk spændt fast. Det eneste tidspunkt, personen måtte rejse sig op, var, hvis vedkommende skulle gå på toilettet, som stod lige ved siden af, eller når vedkommende skulle spise. Der var ingen kontakt med nogle andre mennesker eller noget som helst. Men der var dog en knap, de kunne trykke på, når de ikke kunne længere. De varierede med at være i det der rum fra 6 timer til 131 timer. Kan I forestille jer at ligge på ryggen i 131 timer? Hvad tror du, der sker med jeres hjerne? Det, der skete, var nemlig, at man hurtigt fandt ud af, at man havde nogle alvorlige koncentrationsproblemer,
Man havde vanskeligere med at løse enkle matematiske opgaver. Kaotisk tidsorientering. Var stærkt irriteret. Var meget ivrige efter stimuleringer. Det vil sige, at de nogle de begyndte at tale til sig selv. Andre de forsøgte alligevel at bevæge hænderne, så meget de kunne. Man kunne påvirke dem. Og så forsøgsvandrer så billeder, der ikke ville gå væk. De så for eksempel gule mænd med sorte hatte og åben mund. Eller egern med sække over skulderen, der målbevidst marcherede over en mark. Alt i alt, fordi hjernens hunger efter sanseindtryk var utrolig stor. Det her var jo gefundenes fressen for CIA. Her havde man dog en metode. På et par dage kunne man faktisk begynde nedbrydningsprocessen af nogle mennesker. Så de sagde, at fint, fortsæt dine undersøgelser. Han fik i løbet af ganske få uger forsøgspenge for 5 år. Og her skal jeg lige vide en ting. I 1950'erne var det utrolig vanskeligt at få nogle forsøgspenge, fordi der fandtes ikke ret mange fonde. Her fik det uden noget som helst for 5 år. Men, sagde CIA, vi vil gerne have, at du ikke begrænser dem til at opholde sig på 5-6 dage. Vi skal prøve på at få dem noget længere. Men der sagde Hep, nej, det gør jeg ikke. Han havde set nok, og han kunne godt som psykologiprofessor forudse, hvad der ville ske. Men så var der mange af hans andre studerende, der fortsætter hans eksperimenter. I løbet af de næste 10 år blev der udgivet 231 artikler om sansemæssig situation. De fleste af dem var selvfølgelig meget seriøse, men der var altså også nogle af dem, som faktisk var mindre seriøse. En af Hepps studerende, Madeleine Baldwin, han tvangsindlagde en soldat til at ligge i sådan et isolationsrum, og selv da soldaten efter nogle timer begyndte at tale og sige, at han gerne ville ud, så overhørte han det. Og selv efter nogle 30 timer, hvor soldaten til sidst begyndte at råbe og skrige, at han ville ud, Baldwin går intet. Først, soldaten kom først ud, da han begyndte at sparke døren op. Alan Morse, som var ansvarlig for den del af forskningen, var selvfølgelig utrolig glad for det, opsøgte Baldwin og spurgte ham, hvad nu, kunne du tænke dig at lave nogle terminale eksperimenter? Det vil sige, altså bare fortsætte og fortsætte og fortsætte, indtil personen ikke lever længere. Hvorpå Baldwin svarede, og jeg citerer, ja, hvis siger Eve kan fremskaffe mennesker, der kan undværes. Ja. Disse undersøgelser har dannet basis og grundlag for utrolig meget isolationsfængsling sidenhen i alle mulige lande. Nogle af dem, det foregik selvfølgelig, at man havde nogle meget, meget små celler uden lys osv. Men der er en russisk videnskabsmand, der kom til Amerika umiddelbart efter de her forsøg. Og han sagde, at han ville gerne have et amerikansk statsborgerskab, og han havde en hel masse oplysninger. Han fortalte blandt andet om hemmelige mikrofoner på ambassaden osv. Amerikanerne troede ikke på ham. De holdt ham tvangsisoleret i 1227 dage. Resultatet, han var en grøntsag. Han sagde ja til alt, hvad de spurgte om. Ligegyldigt hvad, så sagde jeg bare ja. Så den har altså sine begrænsninger. Men der var også nogle andre forskere, der gik lidt videre. Som for eksempel psykologen John Lilly. John Lilly sagde, at jeg vil prøve på, om jeg ikke kan lave nogle eksperimenter, hvor forsøgsførende får endnu færre sansemæssige påvirkninger. Så han byggede en vandtank, der var placeret på jorden, så der kom nogle rystelser, og ind i var der så meget vand, at der lige gik op en person, der lå i det. Vandet flød stille og roligt og var på de der 6-37 grader. Og så blev låget lukket helt mørkt. Som den gode forsker Lilly var, så sagde han, okay, jeg skal først ind. Jeg skal være den første forsøgsperson og se, hvordan det er. I stedet for, at andre gør det. Efter 3 timer
trak han i snoren. Nu vil han ud. Formelt siger han, fordi der, den maske, han havde på, så vandet ikke kom ind i hovedet på ham, at den var utæt. Men han har ikke skrevet meget om sine oplevelser der, men han har siden fortalt Aldous Huxley, at han havde nogle fantastiske, forfærdelige oplevelser. Han kunne ikke holde ud, så han skulle ud. Så det eksperiment stansede med ham og hans makker, som han lavede det sammen med. Men CIA havde selvfølgelig også fået noget at vide om de her ting. Og hvad gør de så? De kommer selvfølgelig med en stor pose penge og siger, fortsat. Lad os bygge en større tank. Hvad siger Lilly, den gode forsker, er, nej, sagde han, det gør jeg ikke. Det var de jo ikke vant til. Men resultatet var, at når Lilly ville tage på konferencer og holde foredrag, så fik han at vide, at hans foredrag først skulle godkendes, fordi det var hemmeligstemplet. Og først en dag før konferencen fik han måske at vide, at han måtte godt holde det foredrag. Hans flybilletter blev ændret. Så han blev faktisk udsat for utrolig meget chikane. Derefter sagde Lilly, fint, jeg trækker mig helt ud af den der forskel, jeg lavede noget helt andet. Så vidt jeg husker, begyndte han at arbejde med sæler eller et eller andet. Fuldstændig væk fra det der. Han ville ikke have noget som helst at gøre med de her ting. Kan vi få nu? Skal vi lige vise en video? Vi skal lige... Og den video, som I skal se, det er altså en rekonstruktion. Men det er en rekonstruktion, hvor en kvindelig soldat lader sig bure inde i et meget, meget lille rum. Og så ses så, hvad der sker. Og den ting, I skal være opmærksom på, det er, at den musik, der bliver spillet, eller de skrig, man kan høre, fordi det er nogle skrig, af små børn. Og det har man bevidst gjort, fordi man går ud fra det der, at kvinder er meget følsomme over for børnegråd og børneskrig. Det her det er så resultatet af HEPS og de andres undersøgelser over sansemæssig deprivation. Man har for eksempel over for nogle af de terrormistænkte lagt dem i ganske små rum, nærmest en ligkiste. Og når man så havde fundet ud af, at nogle af dem, de var bange for, eller fobier, over for små dyr, krybdyr, slanger eller edderkopper, så hældte man dem bare hen over dem, og lod dem ligge der, uden at de kunne bevæge sig. Det er derfor, at HEP er blevet kaldt for den psykologiske torturs stamfader. En af de andre projekter, som CIA havde, det var jo hypnose. Og fordi man havde hørt om, at man i Sovjetunionen med den kendte neuropsykolog Luria var godt i gang med at kunne hypnotisere mennesker, der bagefter ikke kunne huske, at de var blevet hypnotiseret. Og det, der var den store interesse for amerikanerne, var faktisk, var det virkelig muligt, eller har det været muligt for sovjetiske psykologer at lave det, vi i dag kalder for kandidaten fra Manchuriet. Det vil sige, man hypnotiserer en person, giver ham et hemmeligt budskab, tager ham ud af hypnosen, og derefter så sender man ham et eller andet sted hen, hvor han så bliver mødt af en anden person, der hypnotiserer vedkommende igen. Han afleverer sit hemmelige budskab, bliver hypnotiseret igen og tager tilbage igen, og kan slet ikke huske noget som helst af de her ting. Er det muligt? Der blev lavet flere film om det. Blandt andet The Manchurian Candidate fra 1961. Så har vi så forleden dag en James Bond-film i hendes majestæts tjeneste, hvor der også er nogle unge piger, der faktisk bliver hypnotiseret til, at når de hører et bestemt kodeord, så skal de faktisk spraye nogle dødsfarlige bakterier ud i luften. Der er stor uenighed om, hvorvidt det egentlig er lykkedes at lave de her ting. En chefpsykolog, ansat af CIA, Easterbrooks,
Han hævder, at han faktisk har været i stand til at lave det her nummer. Han siger, at han har hypnotiseret en person til at tage til Tokyo, aflevere det hemmelige budskab der, komme tilbage igen og ikke vide, at han nogensinde har afleveret det. Men der er mange andre hypnotisører, der siger, at det kan ikke lade sig gøre. Man kan simpelthen ikke. Man kan ikke få nogen til at gøre det der ting. Men husk lige på det der, hvad han har sagt, at det er muligt. Fordi det bliver selvfølgelig også brugt af CIA bagefter til at få endnu flere penge ud af statskassen. Ja, så skal vi gå over og se om LSD. LSD har jo sådan set en ganske interessant baggrund og historie, fordi blev ved tilfælde opdaget 1943 af Albert Hofmann. Han var en schweizisk biokemiker, stod i sit laboratorium og eksperimenterede med forskellige stoffer, og den 16. april 1943, så blev han pludselig dårligt tilpas, cyklede hjem, lå på sin sofa og havde nogle fantastiske hallucinationer. Som den gode videnskabsmand var, så sagde han, okay, næste mandag, den 19., så tog han tilbage på sit laboratorium og indtog 250 mikrogram LSD, for nu ville han undersøge det mere systematisk. Men han fik det så dårligt, at han blev fulgt hjem af nogle af sine kollegaer, og der havde han nogle forfærdelige hallucinationer, hvor han troede, at hans nabo var en heks, der ville forgifte ham. Men han havde så den minde om det første LSD-trip. Udgav man så et frimærke, hvor det åbenbart er Hofmann, og 25, det svarer til det, LSD-25 hedder stoffet jo for formelt officielt. Så amerikanerne fik det at vide ved, at man efter 2. verdenskrig, så havde man faktisk forsøgt at få fat på så mange videnskabsmænd fra Tyskland som muligt. Amerika og Sovjetunionen, de konkurrerede om, hvem kunne du få fat i flest. Det hævder, at Sovjetunionen fik 2.000, amerikanerne fik 1.600. Blandt en af dem var der en Nobelpristager, og han fortalte faktisk, at han vidste, at der i Schweiz fandtes en person, der havde udviklet et stof, der faktisk kunne bruges i militær sammenhæng med, at den kunne passivisere soldater uden at dræbe dem. Man gjorde CIA, så de sendte straks en stor gruppe personer til Schweiz, talte med Hofmann og fik ham til at producere noget mere af det der stof, som vi tog med hjem. Og så begyndte de ellers at eksperimentere derhjemme. Hvad de eksperimenterede med, kender næsten ingen grænser. For det første gjorde de det, at de eksperimenterede med det, vi kalder for sårbare grupper. Og sårbare grupper, det er grupper, der ikke rigtig har nogen fortaler, der kan forsvare dem. Og dem, de arbejdede med, eller ikke arbejdede med, men brugte, det var blandt andet børnelokker. Fordi de gik ud fra, at børnelokker, de har en eller anden hemmelighed, de gerne vil ud med. Og når det her stof er sådan barrierenedbrydende, så må vi give det dem, og de må kunne fortælle om deres hemmelighed, der ligger bagved, at de er så glade for børn. Man brugte psykiatriske patienter. Man brugte fanger, der fik strafnedsættelse, hvis de deltog i nogle eksperimenter. Og man brugte soldater. Soldater, som nogle af dem, de var vidne om, at de havde fået LSD, og andre, de var ikke vidne om, at de havde fået LSD. Der er ingen, der bekymrer sig om, hvad der egentlig skete med de her mennesker, efter de havde været igennem en LSD-rus. Det interesserede man sig ikke for dengang. Men man gik også lidt mere systematisk til værks, mente man. Og her brugte psykologerne jo så deres fantasi. De sagde, okay, sendte psykologer til San Francisco. Og i San Francisco tog man kontakt med gadeprostitutionen, prostituerede, og sagde til dem, okay, I ved godt, det I laver, det må I ikke, men vi ser fingrene med det, men det eneste, vi gerne beder om, det er, når I får en kunde, så tager en taxa, der holder derhenne, regningen er betalt, I kører op til et bestemt sted,
der er der et rum klar til jer. Det eneste, vi gerne beder om, det er, inden I går i gang med jeres forretning, så inviter dem lige på baren på en drink. Det hele er betalt af os. Og hvor var det? Hvad var der i drinken? LSD, selvfølgelig. Og samtidig sagde så psykologer og folk på den anden side af værelset, og der var faktisk et envejsspejl. Det betyder, at indefra kundens side, der lyder et spejl, men på den anden side var det faktisk direkte, man kunne kigge direkte igennem og se, hvad der foregik. Det, der foregik, hvor man så voldsomt, at selv CIA-agenter rystede på hovedet og sagde, at det havde de aldrig troet. Det var midnight climax, som det hedder. Man forsøgte også at hælde LSD i party. Når man var til party, man hældte LSD. Man fik en tryllekunstner til at udarbejde en lille hæfte med opskrifter på, hvordan man hemmeligt kunne hælde LSD i andre folks drinks. Til sidst var det så slemt, at folk tog deres egen alkoholflaske med og holdt fast på den hele aften, forledes at man ikke kunne drikke noget, der var LSD påvirket, eller hvor der var hældt LSD i. Det store problem var, at man aner jo ikke rigtigt, hvad alle de her tilfældige eksperimenter. Det var ikke sådan rigtigt system. Man anede ikke, hvor meget skulle man egentlig give. Hvornår fik man et godt trip? Hvornår fik man et dårligt trip? Så var der to psykiater, dog ikke psykologer. De fik den idé og sagde ja. Men de har lagt mærke til, at i Afrika, gamle handelefanter, at nogle af dem, de bliver pludselig underlige. De begynder at forsøge at hoppe på alle mulige kvindelige elefanter, selvom de ikke er i brunst. Ja, de hopper selv på hvad hedder det, næsehorn og andre. Så de troede, at det der skete faktisk, når folk havde en LSD-rus, og det som de der store elefanter havde, kom i det der must, som det hedder MUSTH, det var, at hjernen fungerede på samme, blev påvirket på samme måde. Hvad gjorde de så? De tog kontakt til en zoologisk have og fik lov til at eksperimentere med en 3 tons tung elefant. De vidste jo ikke, hvor meget de skulle give ham, så de sagde bare, okay, 297 milligram på én gang. Det er meget. Det er virkelig meget. Og hvad skete der så? Ja, og her vil jeg lige læse op, hvad der står i deres rapport om, hvad der skete. Allerede efter 3 minutter begyndte elefanten at svaje. Dens bagparti gav efter, og det blev i stigende grad vanskeligt for den at holde sig oprejst. 5 minutter efter indsprøjtningen trompeterede den, sank sammen og faldt tungt på dens højre side, defekerede og gik over i et epileptisk stadie. 1 time og 40 minutter efter indsprøjtningen døde den. 1 time og 40 minutter efter døden. Hvorefter de kommer til den der fantastiske konklusion, og jeg læser op. Det lader til, at elefanten er meget følsom over for LSD. En opdagelse, der kan vise sig at være værdifuld i kontrolarbejdet med elefanter i Afrika. Men ikke nok med det, så skriver psykiaterne, at dette forsøg viste også, at det kan være farligt for mennesker at tage en overdosis LSD. Så sandelig dybsindige tanker på baggrund af 3 tons uansvarlighed. Jeg kan se nu, det er ikke en rekonstruktion, men det er faktisk, hvad der skete i begyndelsen af 1960'erne. Det er nogle britiske soldater, og de ved, at de har fået LSD. Så vil man så se, hvad der sker. Så det var sådan set rigtigt, at det, som den tyske biokemiker sagde, at man kan faktisk ødelægge en hel hær uden at dræbe dem. Men det korte og lange i hele det er, at man faktisk efter cirka 10 år opgav forskningen med LSD, fordi det viste sig, at enten faldt folk i trance, i dyb søvn, eller også så blev de stærkt, stærkt hallucineret. Man fik i hvert fald ikke noget ud af dem. Men det efterlod en ret mange mennesker med dybe ar i sjælen. Dem hører man bare desværre ikke så meget om. CIA har brugt $25 millioner til de her studier, men noget resultat fik de ikke ud af det. Jeg vil nu tale kort om terminale eksperimenter. Terminale eksperimenter er, som jeg har sagt,
eksperimenter, hvor det gælder om at få nogle gode resultater, uanset om forsøgspersonen overlever eller ej. Man havde efter 2. verdenskrig nogle forskellige safe houses, altså sikkerhedshuse rundt omkring i verden, blandt andet i Tyskland, et sted nær Frankfurt, der hed Waldorf. Og der var der faktisk nogle tyske krigsfanger, der var nogle sovjetiske krigsfanger, og der var nogle andre fanger. Og dem eksperimenterede man med. Der var en psykolog, der hed Wendt, som havde fået den der idé, at hvis vi nu kombinerede hypnose med forskellige psykofarmaka og LSD, så ville man være i stand til at kunne få de her krigsfanger, som man regnede med var spioner, til at tale om alt det, som de vidste. Han blev overtalt CIA til at tage med til Waldorf i Tyskland for at afprøve sin teori. Med sig havde han sin elskerinde, som var førsteårsstuderende. Når jeg nævner det med elskerinde, er det ikke, fordi jeg er moralsk forarvet over det, men det er, fordi man kan undre sig over, at når man vil have hemmeligheder ud af nogle spioner, at man er så en førsteårs psykologistuderende får lov til at komme med. Okay? De tog derned, og de gav så nogle forskellige medicamenter til en tysk krigsfange, og så gav man dem også noget LSD. Og den måde, LSD blev håndteret på, det var, at en elskerinde tog det på en knivspids og bare hældte det ned i glas, sådan der. Aner ikke, hvor meget. Resultatet var, at de selvfølgelig fik ikke noget som helst ud af det. Hvor efter Wendt, psykologen, henkastet siger, nå ja, her kan vi så lære, at krigsfanger reagerer på en anden måde end amerikanske psykologistuderende. Anden dag foregik på samme måde, kom heller ikke noget ud af det, hvor efter Wendt, der kiggede på sin elskerinde og sagde, ja, det kan nok være, at der ikke skete noget, fordi mine tanker var et andet sted, hvorefter hun fnisede og brød sammen af grin. Wendt var absolut, han var en novice inden for psykofarmaka, men alligevel fik han lov til at tage det hen. Og man kan undre sig over, ikke bare at pigen der fik lov til at bare hælde LSD ned i glasset på en knivspids, men også at den læge, der var til stede, ikke greb ind. Fordi der skal altid være læger til stede i de her eksperimenter. Men han greb ikke ind. Hvad der foregår i mange af de her safe houses, er vanskeligt at få at vide. Fordi der findes ikke ret mange papirer om det. Men der er en person, der hedder Olson. Frank Olson. Han var biokemiker og arbejdede blandt andet med stoffer som anthrax og så videre. Han var ansat i CIA i mange år, og havde også haft kontakt med nogle af de der safe houses. Han blev efter mere og mere fortvivlet over, hvad han havde set, og gerne ville holde op. Han vendte sig så til det overordnede og sagde, kære venner, jeg arbejder nok her, jeg kan ikke mere, jeg vil gerne kvitte mit job. Hvorpå de sagde, ja, selvfølgelig kan du dog det, men kan du ikke lige komme med til en konference, hvor vi lige skal have din sidste viden? Intet andet tog han med. På denne konference blev han dopet med LSD. Derefter blev han sendt til en psykiater i New York. Psykiater var selvfølgelig betalt af CIA. Psykiateren sagde, ved du hvad, du skal blive i New York et par dage, inden du tager hjem, fordi han ville gerne hjem til Thanksgiving's Day. Så de overtalte, at han blev i New York. Når jeg går lidt tilbage, inden han faktisk tog på den sidste konference der med sine kollegaer, så sagde han faktisk en af sine bedste venner, og jeg læser op, Norm, har du nogensinde set et menneske dø? Og han fortsatte, Norm, du ville blive chokeret, hvis du vidste, hvilke metoder hvor folk arbejder med for at blive hive hemmeligheder ud af mennesker. De arbejder med alle mulige stoffer, og de torturerer dem med elektroshock. Og de giver pokker i vold med,
hvad der sker med forsøgsobjekterne. Nogle mennesker dør. Jeg har set det. Han kom så til den der psykiater, og så blev han indkvarteret på et hotel, Stadler Hotel i New York, og om natten sprang han ud fra 17. sal. Familien fik selvfølgelig et pænt brev fra CIA, hvorpå der stod, ja, vi beklager meget, men deres mand led af stærke depressioner. Familien sagde, nej, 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 den mand her, han lider ikke af depressioner. Hans søn, der selv studerer psykologi, har i de efterfølgende 15 år kæmpet for at få lov til at få gravet hans lig op. Og da det endelig lykkedes, viste det sig også, at den havde fået et enormt slag i baghovedet og var dopet med virkelig meget LSD. Familien fik en check på $750,000 fra præsident Ford og en undskyldning for, hvad der er sket. Men hvem der har gjort det, ved man ikke. Ingen blev nogensinde draget til ansvar. Sam Smith og Bruce Jessen, det er to herostratisk berømte psykologer, der faktisk fik overtalt CIA til at acceptere en ny metode, som de hævdede, de havde udviklet. Metoden kaldtes de skærpede forhørsmetoder, som kunne få de mest modstandsdygtige terrorister eller terrormistænkte til at komme med oplysninger. De fik i løbet af no time $180 million stillet til rådighed. $180 million. Og på den tidspunkt havde de 60 ansatte. De tog selv med ud i forskellige safe houses for at supervisere forhørene, men de deltog også selv i forhørene. Deres opgave, det er Mitchell, og det er Bruce Jessen. Ja, næste. Deres opgave var at skaffe forhørsledere til CIA's hovedkvarter, levere operationelle psykologer, skabe sikkerhedspersonale til CIA's interneringslejre, udvikle strategier til forhør og deltage i forhør af fanger, der blev tilbageholdt i de udenlandske fængsler. De tog det her meget alvorligt. Og de 12 forhørsmetoder, de brugte, det var søvndeprivation, de holdt vågen i flere dage, nedkøling af kroppen til 10 grader, sensorisk deprivation, knalde hovedet mod en væg, waterboarding og sidde ellers i nogle stresspositioner. Her har vi en af de stresspositioner, som man har overtaget fra Vietnam blandt andet. Jeg kan se, at han har sådan en bjælke her bag ved armene, og det er utrolig, belastende for benene, og gør utrolig ondt. Ja. Jeg vil lige læse et enkelt eksempel op, hvordan de har behandlet Abu Zubaydah, som man mente stod bag angrebene på World Trade Center. Og det er det, som en af der har deltaget i det, er skrevet. Mitchell havde beordret, at Zubaydah blev lænket til en stol, at hans hoved blev banket ned i en cementvæg, at han i timevis blev presset ned i en smal sort boks, at han nøgen blev hængt fra loftet, at han i 11 sammenhængende dage blev holdt vågen og oversprøjtet med koldt vand, hvis han faldt i søvn. Men torturen, der var udviklet af Dr. Mitchell, skulle op på et højere niveau. Det var tid til at implementere sidste fase i Dr. Mitchells program. Abu Zubaydah blev bundet til en båre, der var specielt designet til at maksimere hans lidelser. Hans fødder var hen over hovedet, nøjagtigt som Mitchell havde krævet. Hans hænder, arme, ben, bryst og hoved blev fastspændt med tunge læderstrimler. Mens Zubaydah lå hjælpeløs, sagde Mitchell og hans underordnede et stort, tykt håndklæde eller tykt klæde over hans ansigt og begyndte at hælde vand på det. Floder af vand løb ned i Zubaydahs næse og svæld. Han kunne knap nok trække vejret. Han blev grebet af panik, da han følte, at han var ved at drukne. Og da Mitchell fornemmede, at Zubaydah dinglede på grunden mellem liv og død, beordrede han, at waterboarding skulle standses. Zubaydah spyttede vandet ud i voldsomme spasmer,
af Husen, Golan og heftige vejrtrækninger. Før Zubaydah kunne trække vejret ordentligt igen, gentog Mitchell eksperimentet. Så gjorde han det igen og igen og igen. Ifølge USA's regering blev Abu Zubaydah waterboardet 83 gange alene i august måned. 83 gange. Og det der waterboarding, det var altså et sted mellem 10, 20 og 40 sekunder. Og det var Mitchell, psykolog Mitchell, der selv bestemte det her. Kan vi se? Ser vi den sidste lille videoklip om waterboarding? Det er også en rekonstruktion. Ja, og det her, det var så en rekonstruktion, og det var kun 15 sekunder. Så prøv at forestille jer 40 sekunder. Og når man så lige har trukket vejret igen, så en gang til. Mitchell har ingen empati. Han mener, han har gjort det for at frelse verden for et andet angreb, som han troede, at skulle komme. Man har forsøgt at anlægge sag mod ham, men det er endnu ikke lykkes. Dels afviser domstolene at føre sag, hvor CIA er involveret, fordi man siger, at det indeholder hemmelige, gavste hemmeligheder. Dels har CIA i en kontrakten med Mitchell skrevet under på, at de vil stille $5 millioner til rådighed i tilfælde af, at det skulle komme til en retssag. En enkelt retssag nåede faktisk frem til det, vi kalder byretten. Efter et halvt år, så blev der indgået forlig. Ingen ved, hvad forliget gik ud på. Men at der var penge nok i madkassen, det er jeg sikker på. Hvad så med hele det der om hjernevask, som startede det hele? Hvad skete der med den? Lad mig sige ganske kort. Der er intet, absolut intet mystisk over hjernevask. Det er en kombination af gammelt kendte torturmetoder, hvor man udmatter folk på den lange natmarche. De får ikke lov til at sove. De sidder i sammenklumpet med mange andre mennesker. De bliver mishandlet på alle mulige måder. Indtil de det sidst erkender, at deres ideologi har været forkert, og så bliver de tvunget til at læse Lenin og Marx' værker, der de skal kunne sordele udenad, og derefter bliver de så sendt tilbage til Amerika. Der er intet mystisk i det. Den ene ting. Den anden ting er, det var i 1953, man satte to læger til at undersøge det. I 1956, allerede tre år efter, forelod der en rapport, hvor man beskrev nøjagtigt, hvad hjernevask gik ud på. Hvad gjorde CIA? De holdt det bare det hele hemmeligt, fordi når nu den store kasse var åben, så var det jo dumt, at man afskar sig fra flere penge. Så man fortsatte med alle de der andre mere og mere forfærdelige, umenneskelige eksperimenter. I kan læse mere om i... Nå ja, lad mig lige se det med Trump. Jeg håber ikke, at den person fortsætter med at være præsident for sit liv. Fordi han går ind for waterboarding. Og han mener, at man skal være betydeligt mere skrab, end man har været indtil nu. Jeg mener ikke, at man kan have sådan en person som ansvarlig leder af hvert land. Det er min personlige holdning. Men lad mig, det der med hjernevask, det har faktisk, og jeg har beskrevet mere i vores bog, Ondskabens Psykologi, hvor der er et stort kapitel, hvor I kan få alle detaljer omkring disse ting. Lad mig afslutningsvis ganske godt sige, at CIA har været utrolig dygtig til at arbejde og skabe frygt og angst i befolkningen. De har været dygtige til at bruge en journalist, der taler om hjernevask. Og de har været dygtige til at få en af deres fastansatte chefpsykologer til at udtale sig, at det er muligt at lave kandidaten fra Manchuriet. Og ikke nok med det, men han hævdede også at sige, at det er muligt, at der allerede findes 200 mennesker, der blev hypnotiseret, underforstået, at de kan når som helst begynde at sætte deres aktiviteter i gang. Men når alt det her er sagt, må vi holde fast på, at psykologer må, uanset hvilket pres en regering eller andre lægger på dem, aldrig lade sig købe for usselmammeren.
Psykologer har et ansvar for at kæmpe for at arbejde for menneskers bedste. De skal arbejde for, at mennesker kan få et betydeligt bedre liv, hvis de har problemer. Psykologer skal være socialt ansvarlige, og deres handlinger skal være transparente, det vil sige gennemsigtige. Psykologer må aldrig fungere som torturens værktøjsmager, og psykologien må aldrig fungere som et vigtigt våbensystem. Tak for i dag.